Halli, halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi due sammen med Nuffyboyen. Og det gik faktisk meget godt. Vi fik nogle wins den her gang. Ja, jeg har haft et par dårlige dage med Fortnite. Så jeg spillede crazy før du på det sidste. Men i dag der gik det bedre. Så det får nogle clips af her. Inden vi går i gang med videoen, så skal jeg selvfølgelig sige, kod køn i nærmestoppen og abonner og like og sådan ting der, hvis I ikke allerede har gjort det. Det er så vanligt. Og så skal jeg lige sige, det har jeg skrevet inde på det der fællesskab inde på YouTube. Jeg ved ikke, om mange af jer har set det. Men i næste uge, det vil sige på mandag, det er i morgen, når I ser det her, går ud fra. Ja, jeg ved ikke, når den video kommer op. Jeg tror, altså på mandag den 27. må det være, der sender jeg min computer ind, fordi det er sådan, at mit grafikkort, det driller lidt. Det larmer rigtig, rigtig meget, når det er, at når jeg ikke spiller på den. Så hvis jeg siger, at jeg har min computer tændt, og jeg ligger ned i min seng, så kan jeg høre sådan en virkelig tændt lyd konstant. Og computeren er under et halvt år gammel, så det skal selvfølgelig ikke være der. Så den bliver sendt ind, og så kommer jeg til at bruge min reservecomputer. Og den kan også godt spille, og den kan også godt redigere, men den er rigtig, rigtig dårlig til at redigere. Fordi processoren, det er en rigtig dårlig processor, så den tager rigtig lang tid med at load clips ind i mit redigeringsprogram og rendere. Det der, som måske nogle gange tager en halv time at redigere eller rendere på den her computer, det kan tage 3 timer, 2,5 timer på den anden. Så det tager rigtig lang tid, så det vil sige, i næste uge, der kommer der nok ikke så mange videoer. Der skal nok komme lidt, så jeg skal nok gøre, hvad jeg kan for at få nogen ud. Men det bliver minimalt, tror jeg. Det kan være, der kommer 2-3 videoer, måske. God nærmere, tror jeg. Det bliver ikke så mange. Det må jeg lige leve med. Og det er simpelthen, jeg kan ikke gøre noget ved det. Jeg vil gerne have fikset computeren, så længe jeg kan. Og der er stadig garanti og sådan ting på det, så kan jeg sgu få det gjort. Så ja, det håber jeg, I er okay med. Men ja, uanset hvad, lad os komme til videoen. We are squad now. Hey. Ah shit, jeg kan ikke komme forbi. Men, det var den forkerte, jeg trykkede på. Jeg kan ikke finde B-hop. Kommer du med ned til mig? Han sidder og racer. Kommer. Ja, jeg venter på dig. Jaha. Han er død. Nice. Badum, badum. Bird party OP. Hov, der er en hos os, skøn. Okay. Ah, joks. Wow. Yeah. Wow, hvad står der, hånd? Kan jeg knap? Der. Nej, nu er der faktisk ikke noget. Nej, det er ikke. Touch. Ja, folk kan over os. Lige mig. Ja, og bag dig. Han er ikke skudt. Ikke nok. Han bruger en shadow. Han er nede. Hallo. Nice. Hej. Han blev lige rebootet. Åh, man. Og de har lige hørt det her. Ja, true. Hans mate lander her måske. Hans mate lander her. Okay. Åh! Oh! En sniper, den der. Han nok. Hans mate raced også, tror jeg. Tror jeg. Ja. Så kan vi nå at få det raced først, ja. Præcis. Så bare storme ham. FBI er open, han no-scoped mig. Jeg kan ikke se ham. Han er inde over mig. Ej. Han er fandme heldig, han no-scoped mig. Oh my god. Jeg kan se ham, så lige pludselig så. Jeg tror bare, han skød i blinde. Men det virkede. 1, 2, 3, 4. My baby don't make it. Nu lægger du din mus. Du. Jeg tror, at hun kommer hjem, fordi hundene går mig. Danger. Danger. Siger hunden også danger. Ja, det går, ja. Gå en gang. Oj, han har skadet 50. Nice. Dobbelt hæv, HS. Ja, jeg kan se. Jeg tror ikke, der er andre. Eller hvad var det for en lyd, det der? Og det er bare dig, der kaster den i mit. Okay. Så går der ikke andre. It's a bush. Ui. George Bush. It's a George. Det er George. Det er Geo. Geo Busk. Geo Busk. Det er faktisk Arnold. Arnold Busk. Minis. Er det ikke en bufferhandel? Jo, det skal nok passe, jo. Jeg ved godt, det er dig nu. Det sagde heller ikke noget, vel? Nej.
Men du prøvede at snyde mig. Det gjorde du. Aldrig. Hvordan blev jeg ramt? Busken smadrede, ikke? Ja, det er en bug. Mærkelig bug. Men bliver jeg så ramt for nu af? Ja, nej, det er sådan nogle gange, der tager busken bare i skud lige ved. Det bugger lige på tiden. Hvor er den af? Den gik ned. Nej, hvor er den af? Nej, intet HP hernede. Men vi er virkelig intet. Og mit røde skin hernede. Ja. Så tager vi sgu bare en masse pælsker der. Et. Ja, ah, nice. Men der er selvfølgelig et andet hold der. Når han fejrer den måde. Husken er væk, tror jeg. Ja, husken er væk. Det er noget af en bror, han tørrede der. Han er hedge. Han har ikke meget skjold tilbage, ham der. Han har ikke skjold. Han har ham før hvid. Hans mate kommer. Hans mate døde. Han husker simpelthen bare ikke af. Jeg rammer ingenting endnu, men han døde. Det skulle simpelthen bare... Det er en uafvendelig busk. Tror du egentlig, at jeg har busk på for de andre, eller tror du bare, det er mig selv, der får? Jeg kan stadig godt se den. Ja, men jeg tænker på modstanderne. Jeg tror stadig, du har den på. Jeg tror bare, det er en bug, at det nogle gange, der ryger den ikke af. Så tænker de bare, at jeg har sygt mange buske. Hvorfor er det her område så herovre så foggy? Foggy? Lige ude foran... Der, foggy, foggy. Nå, det ved jeg faktisk ikke, det har jeg lagt mærke til. Fordi det er på grænsen til sneen, og det ser lidt mærkeligt ud, gør det ikke det? Jo. Der er sikkert et eller andet her, search foggy, et eller andet. Det er sådan meget... Det er sådan lidt en væg, når du vender dig om sådan der, ikke? Ja, når du er inde i den, så kan jeg ikke rigtig se den, som sådan. Nej. Han pusher den. Han ramte 62 igen, han har ikke mere skjold. Den er 10. Han død. Han var alene. Ja, den er fed, den er. Jeg elsker bilen. Nå, den rammer mig. Jeg ved ikke helt, hvorfor den gør det. Den har ikke hjulpet mig endnu. Nej. Kan man selv bestemme, hvornår den skal aktivere? Det kunne være meget smart, når den har en heavy sniper. Og aktiver! Åh, ramt 120. Jamen lige nede foran. Ja. Så går jeg derind. Kilo. Jamen nok. Jeg er stadig busk på, jeg er blevet ramt 100 gange. Det er faktisk rigtig mange gange. Mange gange bliver ramt. Det er hans mat sammen her. Han ramte 75. Han lå. Han lå. Det er også ikke. Jeg har gjort så meget damage på det sidste. Det er rigtig uheldigt. Der er nogen, der er i trouble lige siden af os. Der er to, der fighter. Jo, altså jeg smider deaklen. Kæmpe KS. Jeg kører så alene herovre og knockede en. Jeg har to skud, fik jeg helt og knockede en. Jeg tror ikke, han er tilfreds ham herovre. Han er laser. Åh, jeg er fan lige nu. Kønnemanden. Altså. Dem herovre, de store fighter, jeg ramte den ene for... for hvad hedder det? Jeg ramte to skud, man skar. Den ene det ramte, fik det kill, og den anden knockede en. Der var lige smutvejen op. Vi kan bare stå og skyde ned i hovedet på dem der. Det kan vi sagtens. Men det kan være, der er nogen over os, så skal vi huske på. Ja, men de... Ikke gå på is. Ikke nok. Smadre. Der er nogen. Der røg busken. Busken af, det er oven os. Kommer lige ved siden af os. Han vil have hævn. Han er oven os. High ground. Også det, ja. Det må han gerne. Han er hos mig? Ja. Han er low. Han er død. Havde han nogle ting, vi skulle have med her? Jeg skal simpelthen igennem skibet. Det kan jeg ikke. Jo, Nuffy. Ej, jeg er død. Ej. Der er egentlig her med mig. Han er død. Jeg er rigtig dårlig her. Hvad laver jeg? Hvad laver jeg, Nuffy? Nuffy, jeg ved ikke, hvad jeg laver. Han... Du er sidste ord, Matt. Jeg... Prøv at se mine 90's. Jeg ved ikke, hvad jeg lavede til sidst nu. Jeg har ingen idé. Men jeg bottede... Hvor meget damage havde du til players? Hvad fanden står det her? Damage to players.
1083. Nå, okay, så er jeg faktisk mere end dig. Nå, okay. Jeg havde 1500, men jeg havde 11 kills. Fucking hell. Jeg kører så både dig og nogle andre hold. Ej, det var grineren der noget på isen. Hvor de bare stod og fight, og så skyder jeg to skud. Nokker en, og dræber en. Jeg elsker Deagle. Jeg vil gerne spille Deagle only, mand. Jeg hader den. Det føles godt, når man rammer med den. Det er en af de ord, der virkelig føles godt, når man rammer lige HS med. Mm. Men jeg kunne meget bedre lige en gang, den ligesom kunne smadre en trævæg. På et skud? Var det på et skud? Ja. Jeg gjorde den 150 bygninger, og du nok til en trævæg. Nu skader den. Jeg kan ikke huske, det er 100 på bygninger, tror jeg. Ja, altså, det er sådan, så hvis de lige har bygget det... Så kan man godt, ja, ja. Let's go to the dog. Han set mig. Ja. Jeg ved ikke, om han har set mig mere. Hvad kan han? Jeg tror, det er en hyperbob. Hans mate kommer. Fisherman. Ja. Fish. Endnu en. Han er... Jeg skulle lige sige, hvis du også tager den der. Jeg ramte ham. 70. Jeg har lige været herovre. Yes! Ej, jeg løber, jeg løber respawnet. No! Åh, du respawner med gode ting, Jørgen. Ja, jeg er faktisk pisse. Det er også lidt hyggeligt, når man knocker folk med forhold til damage med en impulsgranat. Det føles lidt sjovt. Ja, det er fandme langt, siden jeg har prøvet. Jeg mener, det er teammates. Så er det også sjovt nogle gange. Så, ja, så er det faktisk endnu sjovere. Hvis det er Fondok, så er det rigtig sjovt. Bliver han virkelig mad? Han bliver mad. Nu kunne jeg godt have brugt de, nu kunne vi godt have brugt de jeet-granater, vi kastede efter hende. Det er faktisk rigtigt. Men vi havde det sjovt, så det er lige meget. Det er det vigtigste. I'm going in. Han har ikke endnu skjold. Du kan kill-skille ham igen. Han er et halvt hug. Jeg fik dem. Jeg fik... Here we go again. Okay. Jeg fik ham den anden, de kæmpe imod. Han var også one shot. Åh, jeg er fan. Jeg magter det ikke, Jan Jan, mand. Åh, her er du sjovt. Clean up crew. Nå, men den her gang, der var det, altså, der var det der stadig dig, der gik ind og tog damage. Altså, du gav ikke så meget, men du gik ind og tog noget damage. Det er rigtigt, det er rigtigt. Den gang har det været mig, der var low efter fight, og det var mig, der havde givet dem. Det er rigtigt. Hold op. Finder der også, der er flere minisager, hvis du vil. Jeg kan holde to mere. Det er fed rotation. Jeg har fundet til dig nu. Mr. Deagle Deagle. Og det er faktisk en bedre Deagle end sidst. Uha. Den var lila. Nå, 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 nå. Men der er skade for afstand. Gør det egentlig DCS? Er det det samme damage for alt? Eller afstanden? Det ved jeg faktisk ikke helt. Det kan jeg ikke. Altså, det, jeg tror ikke... Hvad er der lander her? Der er faktisk forskel på afstand, men jeg tror bare ikke, at du kan mærke det på de mere. Åh, fuck, han på mig. Okay, han skulle være igennem min væg. Okay, cool. Jeg prøver at få et skud på ham. Okay. Der er også en, der lander her. Ja. Den lander på træet. Han er skadet skjold af. Ja, jeg er over dem. Du nokkede en, kan du? Bap! Han er her med mig. Min sniper virkede. Hov, shit, jeg faldt ned. Han er her med mig, ham den anden. Han er ikke mere skjold. Du skal ikke dø, kvinde. Det gør jeg da ikke. Jeg skal komme op og tage det kæde. Han nåede ikke at rift. Han prøvede at rift. Nå, han bapte den. Ja, han prøvede at rift i luften, men jeg fik ham inden. You bapped him. Kæmpe bap. Ush. Bap. Hvordan skal vi? Jeg bare bruge riften. Det er, når man giver en lige i ansigtet med shotgun og bare bam. Mhm. Skal vi gå over og tage riften der? Bare sådan, så der er ingen andre der. Det kan vi godt. Så skal vi også lige kigge efter folk igen her til. Ja. Jeg har masser af vats fra, som du mangler. Nej, jeg kan huske. Okay, jeg har omkring 2000. Hvis jeg går over og tager bolden, og så smadrer de resterende. Gider ikke noget af det der gemmeleg. Nej, jeg ser. Bam, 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 bam. Der er folk der. Han nåede lige skalmer, okay. Jamen, jeg fik en lille chok, okay. Oh shit. Han er hvid! Kommer! Fuck! Ej, det var en lucky. Og de... Han er også hvid. Spis noget mini. Han har intet liv. Hvis jeg lige kunne ramme, kunne være lækkert. Nå. Jesus. Det er selvfølgelig heldig timing. Jeg fører han. Adam-bam. Hvor sjovt, hvis man kan... Altså, hvis du kunne trække mig,
Så ja. Giv mig sådan en lille skub, hver gang du begynder at... Bare hænger dingler med hovedet ned i jorden. Mm-hmm. Er nogen oppe på bakken vest? Kønne, jeg... Jeg er dit human shield. Okay, men anden... Var det lige på os? Jeg bliver foran dig. Ja, okay. Åh. Oh. Jeg reloader lige. Okay. Han er så ærdoppet ned den. Det skal de ikke have lov til. I vil skyde ærdoppet ned den ene her. Og de er helt dernede. Han fattede ingenting her med. Han mater på mig. Han måske blive fair. Ja, det var ikke bare. Jeg kunne ikke se en blæ. Hvordan spil... Er nogen... Vi hang sammen to steder? Han døde ham også. Er der nogen andre, der prøver at spil... Fik du ham den anden? Ja, jeg fik dem begge to. Sorry, Mace. I hate to be that guy. But not really. Nej, ikke rigtig. Bap, bap. Whee! Det var da fandme også dumt, de gik ud i zonen der. Ja, det forstår jeg faktisk heller ikke lige, hvad de tænkte. Nå, back to back. De har nok bare ikke styr på, hvor vi var. Nej, de sidste vi mødte. Altså også den der, vi pushede over på den der hornet bak. Ham den ene, han stod bare og kiggede op i luften og skød på det her. Jeg lavede det på ham, skød ham to gange. Han fattede ikke skød. Jeg har spillet det mærkeligste spil tidligere. Jeg havde bokset mig inden, ikke? Ja. Og det var sådan, det var final circle. Vi var fire tilbage. Og så var det sådan et sted, hvor at jeg havde lavet et floor. Ja. Men det gik, men det var på sådan, det var lidt på en bark. Sådan så det gik ud over. Og så havde jeg, kommet til at edit sådan så, at man, der var en, der kunne, altså, man kunne kravle op igennem floret, ikke? Ja. Der var en, der sad bare inde, han sad bare ved siden af mig derinde. Han havde ikke lagt mærke til mig, og jeg havde bare siddet og kigget ind i en væg. Og så vender jeg mig bare om. Så kigger jeg på ham, og han kigger på mig. Der er ingen af os, der skyder. Så begynder jeg bare at skyde, så dør han. Det var så mærkeligt. Det var det mest underlige nogensinde. Jeg troede, det var dig, der var inde i huset. Nej, desværre ikke. Det var sådan noget. De står og kigger på hende. Ja, yeah, shotguns. You got this? Jeg er ikke med. Jeg vil have. Nå, Matt. Jeg skulle lige reload. Jeg sidder bare i byg. Se ligesom, men det kan du selvfølgelig ikke se. Sagde ja. Du lige, at jeg skulle ghost for dig? Ja, ja, jeg tænkte lige, jeg ved ikke, hvad jeg tænkte. Var jeg også? Tror du var. Jeg tror så også, at hun er fået noget af. What? Det der, det var det mest mærkelige nogensinde. Jamen, så lige vise overskud, så laver man lige den her. Ej, okay, det gider vi sgu ikke. Ej, den var ikke hurtig nok. Oh man. Hey, what? Pæn skaldet. Han er ikke død. Nej, han har 10 HP mere. Jeg tror, han var død. Han løbte videre. Jeg løb ned i kælderen og kigger. Åh, der er en her med mig. What? Prøv at læse. The fuck? Hvor kom han her? Ja, der er en her. Men der er en mere ude foran, tror jeg. Hvor er det blå hus? Der er fest. Ja. Kommer. Hvor er det ikke? Åh, fuck. Stærk kunde! Hun gjorde det på sig selv! Brug det! Jeg rent sgu da. Skal lige have... Skal jeg skudde? Hun diskede! Kønne, hun var disco! Jamen, jeg skulle da selv disco, hva' ikke? Nej! Nå, jeg så bare den der... Jeg tænkte, det var over mig. Jeg er forvirret. Jeg troede, jeg dansede selv. Jeg ved ikke, hvad jeg lavede. Hun diskede sig selv! Du kunne også dræbe ham der! Er han også den ham den anden? Ja. Ikke så gerne. Han har fået liv. Wow, den rammer det der. Så kommer der clean up. Den stink der. Mhm. Så laver han! Why are you running? Jeg ved ikke helt, hvad jeg laver. Hvordan er du ikke død? Fuck off, cunt!
Hun prøver at dræbe mig. You got this. Eat it. Player. Jamen, de så os. Jo, det gør det. For helvede. Nej, nå. Fair nok. Naturlig cover. Ja, og så rifter jeg bare med sammen, hvis de kommer herned. Wow. Fanget. Wow. Get absolutely fanget. Nej, så rundt. Ikke land her. Ikke land her. De lander på dig. Ja, selvfølgelig. Men han er alene. Nej, den anden er på hos mig. Den er også. Han er så low, som man kan være. Han er nok. Ja. Havde de samme skin på, for jeg begyndte at skyde på ham der, fordi... Jeg ved ikke lige... Fucking hell, mand! Kølte du tilbage? Jeg ved ikke lige, hvad... Hui! Uff! Det var det samme som det før, mand! Lay down simulator by Nufi Boy. Shit, nu kommer der flere igen, eller hvad? Jeg skadede ham der den ene helt ned. Om du så, kom der nogen, eller var det bare... Boler... Ja. De her healing. Hækken. Nej. Kom igen. Oh my god. Vi har ikke meget ro i den kamp her, hva'? Nej. Jeg synes stadig, det her det er det mærkeligste sted at loot. Og der er en lama, jeg skal ikke sige. Den står på parkeringspladsen og siger hej. Den parkerer på fortovet? Ja, det gør den. Men det er den her fodgænger, så det giver meget god mening. Men du sagde, den var parkeret. Den. Det er selvfølgelig rigtigt. Bam. Der er en mere herovre også. Nej, han er løbet herover. Nej, det er der to. Han er den her også stadig. I see him. Strømtomer, der er sgu ned i hovedet på ham. Nej. Vi tager os ham der nu. Gør den ikke? Tag ikke ham. Okay, wait, what? Og den skader min 30 derfra. Kunne jeg død, ja. Nok en her. Jeg kommer over. Strømtomer, der er sgu ned i hovedet på ham. Hvor er han henne? Han er under mig. Så endelig for mig, endelig for mig. Og du har den gode shotgun, ui. Jeg er død, jeg blev sniped. Af en pistol fra salg. Jeg fik ham herovre. Der kommer en pistol. Kan jeg kravle ind? Kan jeg nok kravle ind? Og en anden, hvad der? Jo. Jeg kan på Game Master. Ja, kan du have kravlet ind? Det kan du godt. Hvor skal vi være, du dræbt Game Master? Det er selvfølgelig uheldigt. Er 7 traps, jeg tænker, jeg kan godt lige gøre sådan her. Ja. Brug alle 7 traps på at gå og sætte, det kunne man godt. Nå, alligevel aldrig at bruge dem, når jeg... Nej. Jeg glemmer det sgu også. Han er helt op. Den anden her, han edited på mig. Ja, det var ret gode, den der faktisk. Jamen, han ligner bare en bot, der må han være på. Så man kan lukke ham herind. Jeg har taget en trap herinde. Det virkede! Han er inde. Jeg tror, det er ham, der... Han er død. Og der er en tilbage. Der er ikke lov til det, jeg gør. Bap, bap, bap. Skuft. Kæmpe skuft, men yes. Kan jeg nå det? Kan jeg nå det? Jeg vil med. Hvad sker der? Kan man nå det? Kom. Nej! jo, du kom op, gør du ikke? Nej, det gør den ikke. Det kunne være nice. Hvor mange kills fik du? Jeg fik 5 i den der, så det var ikke lige det største. Men det er vel 3 wins, vi har fået nu. Det går noget bedre end i går. Vent, vi spiller Bob nu. Jeg kan ikke trykke leave. Jeg skal ind og leave match inden fra... det er for... Nå, wow. Okay, det bugger simpelthen et spil, hvis man bliver rebootet efter spillet. Færdigt. Good to know.